Når en kommune henvender sig, tilbyder vi at skræddersy et forløb ud fra det enkelte barn og familiens behov. Det vigtige i samarbejdet med kommunen er den relationelle koordinering, der sikrer et tæt og bæredygtigt samarbejde. Vi sikrer, at vi kan tilbyde en helhedsorienteret indsats ved at arbejde ud fra Social- og Sundhedsstyrelsens referencerammer og anbefalinger for børn og unge med spiseforstyrrelser. Det gør vi blandt andet ved at have alle indsatser samlet under ét tag. Måltidsstøtten er til stede der, hvor behovet er. Det kan fx være i familiens hjem eller i barnets skole. Du skal vælge CESE, fordi at vi kun har faglært personale med en rigtig høj specialiseringsgrad, har en høj grad af kreativitet ind i opgaveløsningen og kan eksekvere på din opgave inden for et døgn. CESAs fornemste opgave er at støtte børn og familier i ikke længere at have brug for os.